Hvis du har set en indiefilm, så ved du, at der altid er en masse demolade i livet. Og du ved også, at der altid er sådan en lille mand, der går rundt i baggrunden og ser rigtig skummel ud, og når han går i gang, så ved du, at det bare bliver mega fedt. Og samme fornemmelse havde jeg faktisk med det nye Parrot Zik 3, da jeg tog det på ørerne. Husk at abonnere på vores YouTube-kanal, så går du nemlig glip af alle vores tests og tips og tricks til nyt smart tilbehør til mobiltelefoner. Parrot Zik 3 er det nyeste headset fra Parrot Zik-serie. Rigtig gode headset, trådløse headset. De kommer også med muligheden for at sætte kabler til. Designmæssigt, ja, det vil nok skille vandene lidt, det her Zik 3.0 headset. Men ellers føles det meget velbygget. Bøjlen her er meget den fine bøjle. Og så også hørebøfferne her, de er også dejlige bløde. Så headsetet er simpelthen rart at have på ørerne. Måske efter nogle tid, jeg sad med det en times tid en dag, og det begynder at blive lidt varmt efter sådan en halv time. Lyden i Parrot Zik 3 er fremragende. Der er simpelthen en rigtig god bas, og der er nogle rigtig gode detaljer i de høje toner og i mellemtonerne. Noget af det, jeg var meget begejstret for, første gang jeg tog dem på ørerne, det er den her støjreducering, der er i headsettet. Der er sådan en aktiv støjreducering. Og den sorterer altså omgivende støj væk rigtig effektivt. Og det er jo specielt fedt, hvis man sidder i en flyvemaskine eller i et tog. Men også derhjemme, når børnene de begynder at skabe sig lidt for meget, så er det meget fedt lige at kunne tage den på ørerne. Batteriet holder i op til 6 timer. Der er sådan en mulighed for at lave det, som Parrot selv kalder for trådløs opladning. Det er sådan en dims her, hvor man så skal sætte højtaleren eller høretelefoner her ovenpå, og så lader den sig. Men den er jo ikke mere trådløs, end at den selvfølgelig skal sidde i en oplader af en eller anden art. Og så synes jeg lidt, det går fløjten. Og man kan måske spørge sig selv, om de ikke bare skulle have undladt og sende den her med, og så kunne man måske have sparet en 400-500 kroner på prisen i stedet for. Man kan selvfølgelig styre musikken fra telefonen, men man kan også gøre det fra selve headsettet. Det gør man her på den højre side af hørekopperne. Det er ikke altid lige den funktion, der sidder lige i skabet. Hvis jeg skal tage headsettet af, eller jeg lige skal justere lidt på det især, så kan jeg godt komme til at trykke på det, og så musikken stopper. Prisen for det her headset, Parrot Zik 3.0, er 2500 kroner. Og det er faktisk ikke så tosset en pris. Man kan selvfølgelig få nogle høretelefoner, der ikke rigtig kan noget, udover at man bare kan lytte til musik til det halve. Men jeg synes, det er værd at betale de ekstra 1200-1300 kroner for at få specielt den her støjreducering, som er enormt effektiv. Og så er lyden altså super god. Husk, abonner på vores YouTube-kanal, så kan du finde flere test og tips og tricks og guides til smart tilbehør til mobiltelefoner. Vi ses!